Velkommen til den nye stejle... Fuck! Velkommen til den nye børnehave ude ved Stejlepladskvarteret. Det er et lækkert nyt område, der er ved at blive bygget ved Sluseholmen. Dette er børnehaven Lysningen. Det er en børnehave skabt med bæredygtighed i tankerne. Derfor har vi valgt at putte et selumtag, som er et tag med planter på toppen, og så har vi lavet facadebeklædningen ud af genanvendeligt trælameller. Her ser vi den oppefra i Stejlepladskvarteret. Det ligger lige ude i hjørnet, godt placeret til alle, der skal springe og hente deres børn. Hvis vi går ind i børnehaven, ser den sådan her ud. I midten har vi en gang, som fører ud til alle rummene. Hernede har vi pædagogernes område. Vi tror på, at pædagoger skal have det godt for at kunne undervise og behandle børnene godt. Derfor har vi valgt at lave et stort og lækkert område til alle pædagogerne, så de har fede faciliteter, som de kan benytte sig af. Hvis vi rykker herover til den første stue, kan vi se, at det er et lækkert stort område, hvor børnene har plads og frihed til at lege, og samtidig kan de kigge ud på de omgivelser, der er rundt omkring dem. Det er vinduer, som er sat i børnehøjde, så de nemt kan få udsyn til omkringliggende områder. Hvis vi så rykker herover, er der et depot og vaskerum. Det har vi selvfølgelig med, for at vi kan gøre børnehaven klar til alle mulige udfordringer, såsom hvis barnet har tisset eller kommer til at lave lort i bukserne, så kan man nemt og hurtigt vaske det. Derudover fungerer det også som depot til opbevaring af andre ting. Hvis vi rykker herover, har vi et børnetoilet. Det er udstyret med 3 toiletter og 2 håndvaske, så børnene altid og nemt kan gå på toilettet, hvis de trænger til det. Hvis vi rykker herover, har vi den anden stue. Det er stuen til de lidt ældre børn. Derfor er den også lidt større, da de har brug for mere plads, da de er større. Der er flere vinduer, og det er lækkert for udsynet og for den for naturligt lys. Derudover har vi også valgt at putte vinduerne i forskellige højde, fordi at børnene selvfølgelig har forskellige højder. Herover har vi et køkken, som er det, der kommer til at lave al maden til børnene i løbet af deres dag. Og når vi så rykker herover, har vi et multirum. Multirummet er til for fælles aktiviteter mellem stuerne og for at stimulere børnene på forskellige måder. Der er mange forskellige aktivitetsmuligheder inde i multirummet. Hvis vi så rykker udenfor en gang her, så kan vi se, at vi har et halvtag over en terrasse eller en gangbro, hvor børnene kan gå ud og lege. Der vil være bænke og andre former for opholdssteder på den gangbro. Mellem gangbroen og bygningen har vi et andet legerum, et udendørs legerum med sandkasse. Udenfor har vi også tænkt os at have et drivhus og bålpladser i det store grønne område. Vi håber, at dig og dit barn vil komme på besøg i vores børnehave Lysningen.